Velkommen til søndagsturen. Ja. Var det for meget? Nej. Nå. I hvert fald velkommen. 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 I dag der har vi været op og lånt den her dejlige køremaskine. Hos Forza. En lille 911. En lille 911. 997. 997 kan jeg være. Men den får I høre lidt mere om i bilen. Så skal vi komme derover af? Det skal det. Den vil alligevel godt leve ud med bagenden, hva'? Ja, lige lidt ud med bagenden. Ja, velkommen indenfor på sådan en dejlig forårsdag her. Ja, ruderne ned, soltaget tilbage. Det er 12 grader udenfor. Det er 12 grader. Det skal fejres. Med en tur i en 911. Ja. Og hvilken 911 er det? Det er en 97 Carrera. Og det er en 3,6 liters række 6'er. Der yder 345 heste. Så ja. Den kan skyde os fra land. Ja. Og 911'er, det er bare noget specielt. Der er noget klassisk over sådan. Ja, det er der altså. Den ser super pæn ud. Ja. Altså det er en af de der biler, hvor man tænker, okay, den er bare smuk den der. Ja, den er elegant. Jamen altså den her, den kører med en 7-trins PDK automatgearkasse. PDK. Den kører virkelig godt faktisk. Når man tænker på bilen her fra 2009, ja. Så kører den gearkasse, den kører eddermame godt. Ja. Den kører ligesom en moderne. Ja. Blandt ny. Altså, du kan godt lige mærke gearskiftene. Mm. Og det er meget rart i forhold til Multitronic for eksempel. Ja. Men det er ikke sådan så... Men det er ikke sådan så, man... Ligesom i en R-tronic. Nej, overhovedet ikke. En ting, vi ikke er så stor fan af, det er paddlesne i den her. Paddlesne. De er... Ja. De er lidt svære at finde ud af. Ja, det er de. Fordi at man kan skifte frem og tilbage på dem begge to. Der kan I jo se, altså, og det er de er ens på begge sider. Det vil sige, det er ikke ligesom man er vant til, at den på højre den skifter op, og den på venstre den skifter ned. Den, det er bare frem og tilbage. Det er lidt underligt. Det er altså meget underligt. Det har de så heldigvis forbedret sig på i de nye modeller. Så du klikker ind mod dig selv, for at skifte ned, og ud for at skifte op. Den kom op på 50. Fuck, hvor kører den godt. Den kører fandme godt. Men det er altså... det er bare en lækker vogn der. Der er en soldag. Der er bagsæder også.
Det er der som regel en GT'er, men det er bare fedt, at man lige kan smide vennerne. At man har mulighed for det. Ja. Det er ikke så store, men der er lige muligheden. Ja. Så du kan jo lige prøve det. Ja, det var sgu da egentlig. Tænkte jeg lige. Ej. Det er godt for dem med rygproblemer. Ja, nu har Tobias jo sat sig i passagersædet, som man gerne vil. Så. Jeg klamper bare sædet tilbage. Sidder man godt, Tom? Det er faktisk udmærket. Der er masser af plads til hovedet, som I kan se, og benplads, det er der også masser af. Rundt om sædet. Så, jamen det er jo, altså vi har jo nogle høje venner, og de kan sgu sagtens sidde her. Der er ikke noget, der. Så, altså det er sgu fint. Hvorfor skulle det være et problem? Ja, det kan jeg ikke se. Nej. Selvom det kun er en karriere, ikke? Så er den bare... Den er vild. Den er fucking fed. Ja. Undskyld, jeg banner. Den er dildun fed. Nu kan I lige se, hvor vi lige kører på motorvejen. Ja. Det kan I lige se her. Fra 0 til 100 på 5 sekunder der. Det går langt op. Åh, fuck man, vi kørte. Nu kører vi 510 der på motorvejen. Så er vi tilbage igen. Ja. Altså den giver. Der sagde jeg jo på passagersædet, og den giver bare lige sådan tryk i nakkemusklerne. Ja. Hvor man i hvert fald lige overvejer bare at sætte hovedet tilbage i stedet for. Det er bare en bil, der passer ind alle steder. Ja. Alle den kan både steder. Være badass, den kan være elegant, den kan bare være det hele. Der er også bagagerum oppe foran. Og det er faktisk ret stort. Det skal I faktisk lige se, hvor vi tester, hvor meget det kan skal være i det. Skal vi lige se det? Ja. Hvor blev Tobias af? Der er masser af plads. Masser af plads. Og det er jo altså fordi, det går så dybt. Den ligger helt nede i jorden. Prøv at komme op igen. Sådan her. Det venner gør, at de trækker hinanden ud af bagagerum på Porsche. Men altså, jeg tænker, om vi ikke godt kan afslutte det her afsnit på at sige, at en I11'er, den er bare pimperen. Den er pimperen. Den er fed, den er pimperen. Ja. Skal vi lige have sidste strofe? Ja. We'll be right back.